Jeg hedder Mads, jeg er 44. Jeg er projektleder i en stor dansk virksomhed, som producerer halvfabrikata til maskinindustrien. Jeg har ansvaret for et stort eksportfremstød, som gør, at min afdeling og jeg skal arbejde tæt sammen med produktionsafdelingen og deres kvindelige projektleder. Hun er på min alder. Og da 80% af vores marked udgør sig eksport, så er det enormt vigtigt, at hun og jeg hele tiden er i synk i forhold til leverancer til kunden. Vi har arbejdet sammen i nogle måneder, og vi har et rigtig, rigtig fint forhold til hinanden, men vi ses ikke privat. Derfor så bliver jeg også noget rystet, da jeg en lørdag eftermiddag modtager en billedbesked fra hende over Messenger. Det er en billedbesked, som viser hende i, hvad man kunne kalde en temmelig nøgen og intim situation. I første omgang så er jeg faktisk i tvivl om, det overhovedet er hende. Men da jeg så konstaterer, at det er det, så bliver jeg rimelig uforstående over for, hvorfor hun har sendt mig den besked. Og jeg skriver straks til hende, at der må vist være sket en fejl, og jeg naturligvis har slettet beskeden. Men allerede senere på eftermiddagen, så svarer hun, at der bestemt ikke er sket en fejl, og at hun beder mig se godt på billedet, og så fortælle hende, om jeg synes, det er et godt billede. Jeg svarer hende ikke, men jeg kan tydeligt mærke, at jeg på ingen måde ved, hvad jeg skal stille op. Min første tanke er selvfølgelig, om jeg har sendt nogle signaler, som hun måske har misforstået. Måske så har hun tolket vores venskabelige relation, som om, at jeg er interesseret i hende. Jeg er ret sikker på, at det ikke forholder sig sådan. Men jeg føler heller ikke, at jeg for alvor bare kan slå tanken ud af hovedet. For har jeg i virkeligheden selv været ude om det? Så givet hende indtryk af, at jeg er vild med hende på en eller anden måde. Derudover så kan jeg heller ikke helt sådan komme udenom den tanke, at jeg som mand dybest set bare burde være smiret. Kan mænd overhovedet være udsat for sexchikane fra kvindelige kolleger? Og jeg ringer til en god ven, og han er rigtig god til at få mig til at se tingene fra et lidt andet perspektiv. Og efter jeg har talt med ham, så er jeg i virkeligheden mest bare vred. Jeg er vred over, at hun sender mig sådan et billede. Jeg er vred over, at hun stiller mig i sådan en situation, hvor jeg føler, at det er mig, der har ansvaret for hendes og mit fremtidige samarbejde. Det er faktisk et ret stort dilemma for mig. Faktisk så stort, at jeg ikke sover det meste af natten. På den ene side så har jeg lyst til at gå direkte til min chef og fortælle ham om beskeden og billedet. På den side så er jeg bange for, at han synes, at jeg måske er nærtagende og sippet. Og hvad vil det betyde for projektlederen som mit fremtidige samarbejde? Så bliver hun måske sur over, at jeg ikke er gået direkte til hende, i stedet for at gå til min chef. Og hvad nu, hvis min chef vælger at fyre hende? Så i stedet for, så vælger jeg at gå til min HR-chef. Og jeg siger til mig, at jeg godt vil være anonym. Og jeg ikke vil have, at han går videre med historien. Jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg kan bare mærke, at jeg er bange for, at det vil få for store konsekvenser for projektlederen. Hvad nu, hvis hun bliver fyret, for eksempel? Og ja, det vil bare give alt for meget uro i virksomheden. Og det vil jo være min skyld. Ja.
HR-chefen, han respekterer mit ønske om, at jeg vil være anonym, og han lover også, at han ikke vil gå videre med sagen. Men der går ikke mere end 2 uger, så overhører jeg tilfældigvis en samtale mellem 2 mandlige medarbejdere i kantinen. Den ene, han arbejder i projektafdelingen, og han fortæller sin kollega fra IT, at han har modtaget 2 billedbeskeder med seksuelt indhold fra sin kvindelige projektleder. Og de er begge 2 sådan lidt omkring det. Resten af dagen, så er jeg virkelig i tvivl, om jeg skal tage fat i medarbejderen fra produktionsafdelingen. Fordi jeg kunne tænke mig at høre, om han har oplevet det samme som mig, men jeg bare har modtaget de her billeder ud af det blå. Og jeg begynder også igen at overveje, om jeg skal tage fat i projektlederen og konfrontere hende direkte. Men jeg når ikke rigtig videre med det. For lige pludselig så dukker der en ny besked op fra hende over Messenger. Og hun skriver, at hun stadig venter svar på, om jeg synes, at det var et godt billede, hun sendte til mig for snart 3 uger siden. Jeg besluttede mig for at gå til vores HR-afdeling og fortælle, at projektlederen muligvis også havde sendt nøgenbilleder til andre medarbejdere, mandlige medarbejdere. Og jeg forklarede om den samtale, jeg havde overhørt, og jeg bad dem om at gå videre med min sag. Og jeg selvfølgelig så bad dem også om at undersøge, om der var andre medarbejdere, der havde oplevet det samme. Og den efterfølgende uge blev projektlederen opsagt.